Vi har lidt almakrudt. Hej til alle sammen derude. Jeg vil bare sige, at den her video er sponsoreret og betalt af Biblo. Det er som Alba, hun lige sagde. Så, hej med det. Så som sagt, så den her video her er sponsoreret og betalt af Biblo. Vi vil bare sige hej alle sammen og velkommen til den her video, hvor I dag har søde lille Madeleine med. Tak. Tak. Der er selvfølgelig link til hendes kanal nede i beskrivelsesboksen. I dag skal vi simpelthen lave en video for det her Biblo her, fordi at Madeleine blev fortalt mig om den her side hele sommeren. Ja. Yeah. Og det, jeg forstår det ikke helt. Hey! Så kommer du bare sådan uden. Hun glider bare i gulvet. Whee! Åh, lille prun. Madeleine, du har jo prøvet på at overbevise mig, at en Biblo er både sådan sjovt og sejt og lærerigt. Ja, meget. Og så kan man også finde op på en masse spørgsmål derinde, om det er omkring Fortnite, eller om det er omkring, hvordan man laver en YouTube-video, ja. Eller hvordan man læser en bog, eller man kan læse en masse boganmeldelser derinde også. Det, som Biblo sådan er, kort sagt, det er, at det er folkebibliotekernes tjeneste, som er til 17-14-årige. Ja. 17-14-årige, det sagde jeg det fuldstændig forkert. 7-14-årige. Og det vil sige, at jeg er faktisk lidt for gammel til at være inde på Biblo, men det er Madeleine jo ikke. Hvor gammel er du? Jeg er 12. Præcis, det passer perfekt. Hvad er det? Dejm. Hej, Alba. Men inde på Biblo, der er der en hel masse... Alba! Inde på Biblo er der simpelthen en hel masse grupper, som man kan mødes sammen ind i og snakke sammen omkring ens yndlingsfilm eller ens yndlingsbøger, og man kan læse en masse bøger, så man kan vide, hvilken bog man synes. Eller i hvert fald en bog, der er god, så man kan sådan se, ej, den vil jeg gerne læse næste gang. Man kan selvfølgelig også snakke om, hvem er ens yndlings-youtuber, eller hvad ens yndlingsvideo er. Så kan man selvfølgelig også bare dele en masse fun facts, eller man kan bare generelt dele alt det, man vil ind på Biblo, og snakke om alt det, man har lyst til at snakke om, som man også vil snakke med sine venner om i virkeligheden. Men nu har Madeleine altså snakket om den her side her, der hedder Biblo hele sommeren, og derfor så har du stillet mig 3 challenges, som vi skal igennem i den her video her nu. Ja. Det, der altså lige er triggeren ved det her, det er, at Madeleine, hun må gerne bruge Biblo som hjælpemiddel, så skal jeg klare mig på min egen hånd, men det kan jeg også sagtens, fordi at når man er 18 år gammel, som jeg er, så er man jo selvfølgelig super god til alting, ja. Men vi skal simpelthen dyst i de her 3 challenges nu her. Ja. Og den første challenge, det er, at vi skal dyst i Fortnite. Og der må jeg bare sige til dig, nu har fra start, så du ikke bliver ked af det, når du tager mig, men jeg er jo sindssygt god til Fortnite. Ja. Så det skal du bare lige vide, så er vi klar på Fortnite. Spiller du det derhjemme? Ja, jeg spiller sindssygt meget Fortnite. Det ved alle, når hun sagde det. Det er fordi, hun godt ved, at jeg spiller rigtig meget Fortnite. Nej. Du må selvfølgelig gerne bruge Biblos gruppe. Bruge Biblo til sådan at se, hvordan du kan finde nogle gode tips og tricks. Og så kan det være, at du måske kan slå mig i Fortnite. Yeah. Jeg elsker Fortnite. Fortnite er lige mig. Ja, ja, ja. Men lad os bare springe videre til det nu. Nu skal jeg til at spille Fortnite på den her. The door will open in 11 seconds. Ja, det er en bus, der flyver. En flyvende bus. Hvis du godt, der var sådan noget, Madeleine? Ja. Yeah. Okay, jump, jump. Jeg skal hoppe. Jeg hopper. Hvad gør jeg nu? Ej, det var dumt, det der. Du skal jo planlægge, at du skal lande i en by. Det gør jeg da også. Gør jeg ikke det? Hvad betyder det her? B2, der... Hvordan kommer jeg ned? Jeg troede, jeg var turist. Jamen, det ved jeg. Det vidste jeg også. Da, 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 da. Nå, så skal jeg så ned nu. Jeg er landet ude med din skov. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg slår. Hvis du ikke gør det. Jo, jo. Hvad er det? Hvad har jeg lavet? Hej, hej. Hvor skal jeg hen? Hej, jeg løber rundt inde i et spil. Jeg løber baglæns. Jeg skal forlæns. Åh, der er nogen, der skyder. Og hvor er der overhovedet nogen? Ja, det gik jo rimelig godt, kan man godt sige, hva'? Jeg blev nummer 64, så jeg mener, det gik ret godt. Jeg har læst nogle tips inde på Biblio.dk om Fortnite. Det er jo ret god. Måske lidt bedre end andre, tror jeg. 3 er faktisk bedst at bygge, hvis man er i direkte kamp. Det er måske lidt dumt sted eller andet. Hvis man sidder og camper, så er mursten og metal bedre. Fordi det ender med mere liv over tid. Men hvis man er dårlig til at bygge ligesom mig, så føler man måske ikke, man har den største chance. Men de har lavet en ting, der hedder Port of Fort, som bygger et helt af fort for dig. Jeg døde som nummer 64. Det var også det, jeg døde som. Det er det sådan Alex-dans, kalder den. Hvorfor er det min dans? Fordi du gør altid sådan noget. Der er sådan lidt mærkeligt. Man kan sige mange ting om den Fortnite-challenge, men den gik måske ikke så godt. Challenge nummer 2, det er faktisk, at der er en gruppe inde på Biblio, som hedder Fun Facta. Eller Fun Facta. Som er sådan en gruppe, der skriver en masse forskellige sådan ting, så man tænker sådan, wow, det er mærkeligt, det vidste jeg ikke. Hvad er et godt mærkeligt fakta? En krokodil kan leve 2 år af at spise en zebra. Så kan den leve 2 år uden mad. Det er sådan nogle mærkelige fakta, der er derinde for eksempel. Derfor skal vi stille en anden 3 spørgsmål nu, og den er bare rigtig på flest vinder selvfølgelig. Ja. Derfor har du fundet 3 spørgsmål, ja. Og jeg har fundet 3 spørgsmål. Mit første spørgsmål er, hvordan tror du, at en elefant ser dig? Hvad, altså vel bare som et menneske? Forkert, den ser dig som en hundevalp. En hundevalp? Så sådan, den ser mig ligesom Alba måske? Ja. Så en elefant tror i princippet, jeg er Alba? Mm. Hvis jeg nogensinde møder en elefant, så tror den, jeg er ligesom dig. Så bliver vi tvillinger. Hvor tit tror du, at en kakalak prutter? Det gør den vel bare, når den skal prutte. Forkert, det gør den hver 15. minut. Nå. Ja. Det er jo pisse ulækkert.
Det er faktisk ret ulækkert. Hvad fanden er det? Nu, jeg pruttede. Undskyld, skal jeg om 15 minutter igen. Hvor mange øjne tror du, en bi har? Den har vel bare 2 øjne. Forkert, den har over 2.000 øjne. 2.000 øjne? Det er jo helt sindssygt, jo. Hvordan kan man have så mange øjne? Det den kan jo se alt, den biser. Det er derfor, den er så hurtigt til at sådan flyve væk, når vi prøver at slå den. Ja. Det vil sige, at jeg fik alle mine spørgsmål forkert. Mm. Nu har jeg 3 spørgsmål til dig, og de er lidt svære faktisk. Så det kan godt være, du ikke kan svare på dem. Hvor højt tror du, at Mount Everest er i forhold til Eiffeltårnet? Det må da ikke cirka være 27 gange så højt. Nej, det er forkert. Eller faktisk rigtigt. Hvordan kan du vide sådan noget? Det har jeg jo lært inde på siden af, jo. Det næste spørgsmål er, hvor mange år tror du, du skal råbe for at opvarme en kop kaffe, der er kold? 8 år, 7 måneder og 6 dage. Altså, ja. Ja, det er rigtigt. Ja. Det sidste spørgsmål, det er sådan lidt wild. Det handler om YouTube faktisk, så det synes jeg faktisk selv er ret nice. Hvor lang tid tror du, det vil tage at se alle YouTube-videoer, der er blevet uploadet på et døgn? Det må nok være 4 år. 4 år? Cirka. Ja, hvordan kan du vide sådan noget, altså? Jeg troede lige, at det var sådan nogle gode ord, så kan du bare svare det. Så det vil sige 3-0. Jeg vil få en konkurrence ind på Biblio, hvor man kan anmelde bøger. Den hedder Sommerbogen, og hvis man laver mindst 3 anmeldelser, så er man med i konkurrencen om at vinde en iPad og mange fede pæl med. Det er jo ret fedt at vinde en iPad, vil jeg nok mene. Men har du så fået læst 3 bøger for at anmelde det? Har du gjort det nu på Biblio? Ja, jeg har læst mange flere. Har du læst mere? Flere end 3? Ja. Okay, jeg har ikke engang læst 1. Men jeg kan heller ikke deltage i Sommerbogen-konkurrencen, desværre. Men det, som jeg synes er mega fedt ved Biblio, det er jo også, at det er sådan en sikker side for unge mennesker at være på, fordi der nemlig er moderator inde på Biblio. Der var slet ikke sådan nogle sikre sider, dengang jeg var på Madeleine, eller der var slet ikke sådan nogle sider, hvor man kunne lave sådan nogle fede konkurrencer, hvor man kunne vinde sådan nogle nice ting også. Det fede ved Biblio er, at der ikke er noget internetmobning derinde, fordi der sidder en masse moderatorer klar til at have styr på det hele, og derfor gør det også et sikkert website til alle unge mennesker, der udvikler. Jeg synes, det er mega fedt, for så ved man, at man kan altså være sikker derinde og undgå at blive mobbet eller noget i den stil. Men hvis du også godt kunne tænke dig at deltage i den her sommerkonkurrence, som hedder Sommerbogen, som Madeleine hun er med i, så er der altså et link ned i beskrivelsesboksen, og Albert hun vil bare gerne være med i den konkurrence også. Men hun er altså desværre kun 5 måneder, så du kan ikke deltage i det, og du kan heller ikke læse. Konceptet for Sommerbogen er jo ret simpelt. Du skal egentlig bare læse en bog. Du skal minimum læse 3 bøger, og så skal du lave anmeldelser af dem inde på Biblio, og så er du simpelthen med i konkurrencen, og man kan vinde f.eks. en iPad eller de her bøger. Anmeldelsen kan både skrives, eller så kan den også laves som en video, så du kan sætte dig ned og filme en video, ligesom vi gør nu, og så anmelde bogen igennem en video. Men det er egentlig sådan kort og godt, hvad der sådan egentlig sker inde på Biblio. Det er bare sådan rigtig hyggeligt online community, hvor man kan sidde og hygge sig ind i en masse forskellige grupper og lære nogle masse fun facts. Det sidste jeg egentlig bare gerne vil sige, det er, at jeg joiner Biblio, hvor I kan komme ind og sidde og chatte sammen med mig. Og sammen med Alba også, fordi Alba kommer også til at være her. I skal egentlig bare holde øje med min Instagram, hvor jeg snart vil offentliggøre både tidspunktet og hvilken dag jeg gør det på. Og så kan I egentlig bare komme ind og sidde og chatte med mig på biblio.dk, hvor I bare kan spørge mig om sådan alt det, I har lyst til at spørge mig om. Hvordan man laver en YouTube-video, eller hvordan man anmelder en bog godt, eller hvad ved jeg, alt muligt forskelligt. Eller om Alba hun er en valp, og hvor gammel hun er, hvordan går det med Alba, eller hvad ved jeg. Eller hvordan man redigerer det, eller sådan noget. Ja, men det var egentlig bare alt for den video her, og det var alt det, som vi lige havde på hjertet og ville fortælle jer omkring det her med biblio.dk. Vi håber sindssygt meget, at I kunne se med, og det var rigtig hyggeligt at have det med også, Madeleine. Tak. Udover det vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi du så med. Og ses vi selvfølgelig bare igen i min næste video. Hej! Hej! Jeg kan vinke! Hej!